Så er det blevet den 29.5.2003. Klokken er omkring 10:06. Jeg stod op for et kvarters tid siden. Og har egentlig sovet. Når jeg har sovet rigtig dejligt. Jeg har vågnet 3-4 gange, cirka, fordi jeg er tørstig. Så jeg er ude at drikke en masse væske. Jeg tror, jeg har drukket en anden liter mælk i løbet af natten, og så det ved jeg ikke, en liter vand. Så det har også betydet, at jeg skulle ud og tisse nogle gange, så jeg har en dope-effekt. Så så har bevirket i, at jeg skulle stå op en del gange. Men det er okay. Jeg begynder at blive lidt snottet i pt. Det mit højre næsebord, der er lidt tilsølet af slim. Snot. Men det er faktisk okay, fordi det kan jeg da forholde mig til. Når man kæmper med al den her dødsangst lang tid, og især den sidste uge til halvandens tid, jamen så er sådan nogle ting, nogle små ting som forkølelse og sådan noget, det er faktisk hjertelig velkommen. Fordi det kan man jo forholde sig til. så det er okay. Der var ikke nogen dødsangst i nat. Jeg kæmpede lidt med den, da jeg skulle have det søvn. Fordi det ligger jo næsten blevet indoktrineret i mig. I min bevidsthed. Så når jeg ligger med, så er jeg brændt. Men jeg fokuserede på mit åndedræt og tænkte gode tanker, og nu værd med at begynde at spekulere. Så bare tvang mig selv til ikke at køre hen ad de der tankespor, som hedder tænke på somatisk sygdom, tænke på tidligere erfaringer og dødsangst, når man kommer, og simpelthen bare tænke på alt muligt, jeg tænker på i dag, at jeg skal jo hjem på en eller anden måde. Jeg skal til Herning. Det er jo næsten hjem. For mig. Det er jo så godt som hjem. Altså, det er jo lige ved siden af Holstebro. Og jeg har faktisk også gået i skole i Herning på et tidspunkt. I en periode. Og ikke noget jeg gennemført, men sådan er det med så meget andet. Men jeg har gået, jeg tror faktisk aldrig, jeg har været i byen i Herning, fordi jeg ved ikke, om det er det samme herovre i, ja, det er ikke det samme herovre, men altså, som vi siger over i Jylland, altså, du kommer fra en forkert side af å. Der er ikke nogen å mellem Holstebro og Herning, det der princip med, det er lige sådan lidt, det er ligesom Sverige i Danmark, kan form for forhold, altså. Men sådan er det også her, det er jo det samme, hvis du kommer på den ene eller den anden side af Lyngbyvejen. Ja, men sådan er det i hvert fald, det er å. Så det bliver sådan lidt, så jeg skal jo hverken have pas med eller sådan noget, fordi jeg er jo indfødt. Det er lidt værd med de andre, der skal over på Sjælland her. Jeg ved ikke, om de kan komme igennem grænsekontrollen. Det er jeg ikke sikker på. Jeg må jo tale deres sag. Altså, det bliver rigtig, jeg glæder mig til det her foredrag. Hvad hedder det, Henrik Dahl her. Jeg har altid godt kunne lide ham. Jeg synes ikke rigtigt, jeg har set noget til ham i lang tid, men det giver jo mening, hvis han... Hvorfor står det? Okay. At han har været syg. Det er jeg lidt ked af at høre. Men det var jeg faktisk ikke klar over. Jeg tror måske, jeg har fået det at vide på et tidspunkt, men jeg må også have lavet en masse for det var mig, der ikke fulgte med. Men i mange år, der har jeg ikke været i Danmark og sådan noget. Så. Ja. Og så blev det lige så meget det der med at møde alle de her mennesker, som har deres daglige gang ved at vente på livsnød. Dem, som jeg nogle gange har haft en eller anden form for kommunikation med. Det var dejligt. At se dem. Tale til med dem. Altså. Det bliver lidt sjovt. Både som jeg tænkte på alle dem der er mennesker, som har sat en virtuelle kram og sådan noget der. Det synes så godt, man kan give dem en kram, når man møder dem, eller er det ikke socialt gangbart. Bare sådan nogle ting, jeg tænker på.
Ja, så det bliver godt. Jeg skal ned til en eller anden kirke, der ligger noget Christiansborg, tror jeg ikke. Hvor jeg så skal have fået kørelejlighed af køkkenet. Så skal vi samle en mere op på vejen til Jylland. I hvert fald mindre, der skete noget. Så var det i hvert fald i går. Så der er nogle timer til, vi skal afsted. Jeg tror nok, det var klokken 2:30 eller sådan noget, at jeg skulle stille op og indfinde mig på den her lokation. Og så sætter vi kursen vestpå. Så det er godt. Jeg har stadig noget tid, jeg skal slå ihjel, men altså, nu er jeg i hvert fald oppe, og ja, jeg tror ikke, den ser kveld i går, men det var heller ikke nødvendigt. Jeg var også træt, som den var. Det har virkelig været en god dag, og det har virkelig været nogle specielle 36 timer. Den der nat, der det var dagen for inden, synes jeg også var sådan, var god samtidig. Sådan natten, hvor jeg havde dødsangst af det her anfald. Og så ud til skadestuen med ambulance, går i udrykning, og ja, jeg små tyk på for at komme afsted. Fordi jeg ville bare ikke. Jeg havde det bare skidt. Jeg havde det bare også fysisk skidt. Og så hjem igen. Hvornår var jeg hjemme med 10-11 tid formiddagen. Og så det passer lige med dem, som skulle levere til det. Ja, det var et par. Et ældre ægtepar, som kom med den her båddragt. De havde så de her 2. Hvor jeg så fik den lille, jeg tror nok, jeg har sagt 5 mm på et tidspunkt. Den lille var, altså den anden var 7 mm. Den lille er den er kun 3 mm. Det er også fint nok, at det hen over sommeren. Ja, det er alt rigeligt. Så kan jeg også få bare op til 7 mm. Så kan jeg også finde. Så jeg kan finde en, der er lidt bedre, men stadigvæk også billig på den blå avis eller sådan noget. Jeg har det fint nok med det. Det skal bare fungere. Det kan man, når man får set varen inden man køber den, så kan man hurtigt gennemskue, om det er noget værd eller ej. Og så, jamen, så havde jeg lidt sjov med båddragt, og så gik jeg sådan og var glad over det. Og så derhen først på aftenen, så, altså det starter med, at man kunne få ondt her, den her del her. Så det havde jeg haft et godt stykke tid, men jeg har bare fundet, jeg tror nok, jeg fik det forklaret som værende buler, men det er det ikke. Det er ikke buler, det er hævninger, altså knuder, fyldt med knuder her i den venstre side af brystet. Det er der også stadigvæk. Det går stadig ondt, når jeg rammer ind her. Jeg ved godt, at vi har sådan en masse knuder her i forvejen, men nogle af de er virkelig store, de er virkelig ømme. Og så, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har været inde og kigge på Kvældens indlægsseddel noget før, men det gjorde jeg i hvert fald. Og der er alle de her ting, som matcher fuldstændig meget af det, jeg bøvler med. Det her, med hensyn til de her knuder, åndenød og hjertebanken, og jeg skal have fandme hans pumpestop. Og jeg har taget intensivt, jeg tror ikke, jeg skrev en uge for livsmidlet, men jeg har sådan set taget det længere, og så jeg kan ikke huske dem, det kan jeg jo få dokumenteret, det har jeg kompensation for i form af videoer. Men det er nok en uge siden, jeg startede sådan med at tage den hver dag, efter den psykiater foreslog mig. Jeg tror, det var forrige uge, han foreslog mig. Så det er omkring 2 uger, men jeg har så også fået det førhen, altså, hvor jeg ikke har taget det som hver eneste dag, men jeg har taget det nogle gange en gang imellem. Og det kan jo også godt være nok til, at da jeg startede med at tage det, nu har det været marts eller sådan noget. Men det kan jeg jo finde ud af. Hvis jeg ikke selv har dokumentation for, så kan jeg jo finde ud af via distriktspsykiatrien. Så dem skal jeg jo have ringet til i dag, fordi jeg skal lige informere omkring en seponering. Lige høre, hvad de har at sige. Så ellers så tager jeg det ikke. Jeg får den ikke for nogen. Jeg får det kun for at kunne sove. Ikke andet. Det kan også have en antidepressiv effekt og sådan noget. Det kan vist også virke stemningsstabiliserende, men det er ikke derfor, jeg får det. Overhovedet ikke. Der har jeg min lamictal, som også hedder lamictrigin. Ja.
Så der kan jeg lige prøve at høre, hvornår de kan se, hvornår jeg har fået til, hvorledes mit medicinmønster har været med til i forhold til cirka. Og også det måned, og sådan noget, så jeg skal bare stoppe, hvis det skal. Det skal. Især, hvis man siger, at nu har jeg fået de der 100 mg her det seneste tid, altså det er der, hvor jeg har fået det rigtig slemt jo. Dødsangsten, den er jo nok stadigvæk, og hvis den ikke har været før, så jeg køber, det har den jo. Det har den. Og det har den også. Jeg tror også, at der er en connection der. Men ja, nu er i hvert fald, nu er jeg selvseponeret. Og så tager vi den derfra. Men ja, det bliver godt i dag. Det kan jeg mærke. Så måske er jeg lige ned og handle og købe noget frugt og sådan noget. Jeg er forberedt en taske, nogle små ting. Jeg skal altid være forberedt. Man må ikke gå ned på grej. Man faktisk ikke dykke om væske og sådan noget med mig. Jeg skal da i hvert fald have. Ja. Jeg skal i hvert fald have helt garderet mig, så der er ikke noget, jeg står med. Så det er til dem af jer, som faktisk ser den her video, som kommer til Herning i dag, så glæder jeg mig til at se jer, til jer andre her. Det ses vi på et eller andet tidspunkt måske. I hvert fald, vi må alle sammen få en god dag i hvert fald. Hej.